Hej sammen og velkommen til min kanal. Klokken er 5:45, og jeg skal til at have noget te, og så skal jeg faktisk ud døren. Fordi jeg vælger at møde en halv time tidligere, fordi jeg skal i smørbrøden. Og når man er i smørbrøden, så er der altid lige lidt ting, der skal gøres klar, inden jeg normalt møder. Så ja, jeg har en tebøtte her med alt muligt lækker te, som er helt fyldt, så der er nok at være imellem i hvert fald. I dag der skal jeg som sagt i smørbrøden, og så må vi se, hvad dagen i dag bringer. Jeg skal ned i byen, ned og måske få faret vipper og bryn, hvis hun har tid. Jeg har tænkt mig at sætte lidt musik på mine videoer en gang imellem. Og så må jeg meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I egentlig synes med hensyn til musikken, om jeg skal lade det være. Eller om jeg skal slette det, eller om jeg skal skrue lidt mere ned fra musikken, eller et eller andet. Jeg vil også gerne ud og løbe i dag, hvis vejret bliver ved med at være solskin, hvor det står på hver af dem, at når jeg er fri, så regner det. Og så magter man ikke helt at tage ud og løbe, men det bliver jeg nødt til, fordi det er mega lang tid siden, jeg er ved ud og løbe. Og jeg skal også have optaget en vanvittig til jer. Fordi jeg ved ikke, om jeg på noget at lave en fail video i morgen. Så jeg håber lidt, at jeg får tid til at lave den i dag. Ellers så må jeg lave den lørdag morgen, inden jeg skal afsted. Og det fortæller jeg selvfølgelig mere om lørdag, hvad der sker lørdag. Hvis I kunne tænke jer at se, hvad jeg laver på arbejdet, så bliver jeg nødt til at sætte musik på, fordi vi hører musik på arbejdet, og på en eller anden mystisk måde, så går det ind og gå ind og genere mine videoer, så derfor bliver jeg nødt til at sætte min egen musik på. Men jeg vil selvfølgelig sende et link ned i beskrivelsen til en af de videoer, hvor jeg viser, hvad jeg laver på arbejdet. Og så kan I altid lige tænke over, om I vil se sådan en video igen. Bag mig, der har vi sådan en tavle, hvor vi skriver, hvad dagens ret er, og blindemad og alt muligt. Og jeg kan godt se, at jeg skal altså blive bedre til at skrive på tavlen. Igen i dag på arbejde har det været sådan en bløde dag. Jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive dag, men jeg skulle til at lave ost her til sidst en halv time før jeg havde fri. Og galt et projekt, altså det der ost, det gik bare helvede til. Fordi at de ikke fyldte en hel tog, så jeg skulle prøve at dele det sammen. Så jeg skulle skære noget af den ene stykke ost og lægge over, og så en anden stykke ovenpå. Det blev ikke godt, så nu må vi se, hvad der sker i morgen, om jeg får en skideball for det. Men vi er alle sammen klar fejl. Så nu vil jeg cykle ned i byen, og så se om en, der hedder Vivian, hun har tid til at få farvet mine bryn og vipper. Og så skal jeg hjem og slå af. Fordi jeg er stadig sådan lidt rundt på gulvet lige nu. Jeg synes, det har været sådan lidt underlig dag. Selvom jeg kun har været i smørbrøden, så har det været sådan lidt underlig dag alligevel, synes jeg. Nu er klokken 3, og jeg er på vej hjem. Hun havde ikke tid til at farve mine vipper nu. Det bliver først 4:30, så jeg har tid til at slappe af. Så det er dejligt. Og så var jeg lige i tigeren. Så jeg skal lige skrive på min sæd, hvad jeg har fået købt, fordi så laver jeg snart et haul. Det er nu meget dejligt at komme hjem, og der er helt stille, og jeg magter ikke at tænde fjernsynet. Jeg er træt. Så jeg bruger lige de her en time sådan cirka på lige at kigge på Snapchat og Instagram og lidt på YouTube. Og så har jeg også lige modtaget et brev, som jeg skal have svaret på et eller andet tidspunkt. Det må blive weekenden. Ja, jeg ved ikke lige hvornår, men på et eller andet tidspunkt skal jeg svare på det brev. Nu kom jeg vist til at gå for tidligt ned til byen, så jeg tænker, at jeg lige kunne vise jer lidt af vores by. Ha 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 ha!
Ja, så er der skuespil nede på gaden. Det var så lige det, I så. Jeg ved ikke lige helt, hvad det gik ud på, men så lidt sjovt ud. Og nu sidder jeg og venter på, at jeg får tid lige om 10 minutter, så skal jeg ind og få farvet vipper og bryn, så det bliver dejligt. Nu blev jeg endelig færdig, og jeg ligner et lidt mere bedre menneske, synes jeg selv. Og det var mega dejligt bare at kunne ligge der og få nusset hår og få farvet vipper og bryn, så det er meget dejligt. Og klokken er lidt over 5, så jeg skal hjem, og så skal jeg have et eller andet at spise, fordi jeg mangler faktisk min mellemmåltid. Ja, så det bliver spændende at se, hvad jeg finder på der. Nu er Oliver og jeg på vej ned i Kvickly for at se, om vi skal have et eller andet spændende. Og jeg tænker, at jeg vil slutte vloggen nu, fordi at når vi har været nede at handle, så skal vi have noget aftensmad. Og det ved jeg ikke helt, hvad bliver frikadeller eller mørbrad. Så det finder vi ud af, og så skal vi se Bones, en rigtig, rigtig fed serie. Så det var alt for denne gang. Jeg håber, I har det godt, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!